Hvem vil vi se i dag? Vil vi månlig i dag? Nu får vi se, når dagen er begyndt. Nisserne er ved at finde ud af, hvorfor rådhusnisserne ikke tog telefonen, og derfor har de brug for at få fat i børnene, så de kontakter dem over Facebook. Hey, hun skrev nu. Det er bare så lidt. Det er bare rigtig træls, for i skolen er al fantasien forsvundet, og vi må ikke julehygge mere. Du vil selv skrive, hvad er det her? Hvad skal vi skrive? Jamen, det var det samme, der skete for os jo. Ja. Du vil selv skrive, bare rolig, vi skal nok hjælpe. Jo. Det ville være rigtig dejligt. Jeg hedder Mia, og min søster hedder Trine. Okay, jeg tænker bare, at vi går ud og finder. Ja. Kom, vi skal ellers ud og hjælpe. Ja. Kom. Ej, det var så dejligt med sådan noget frisk luft. Ja, skal vi ikke tage på Rådhuspladsen? Jo. Og se om nisserne er okay, da de kan svare os? Jo. Kom, lad os gå. Hvor er vi? Se, der er Rådhuset. Vi skal altså noget rigsgrød med. Ej, det regner med, de har herinde. Nå ja, det er rigtigt. Alle nisser er altid med. Ja, men lad os nu skynde os derover. Ja. Men hvorfor ligger de der? Nej, hvad er det galt? Nå, hvad er der sket? Du må se, hvad der er galt, så. Jeg håber ikke, de er døde. Nej, lad os være. Nej, de er døde. De trækker ikke vejret. De trækker ikke vejret. Du må lige mærke deres puls. Jeg kan altså ikke mærke noget. Nå, de er døde. Ja, jeg ved det. Hvad? Barometer vil gå ned. Det er altså Og vi rigtigt. tog ikke telefonen. Nå, nej, det er bare træls. Så håber jeg bare, at de får det godt. Hej, Pia. Hej. Ind og sæt jer. Nu. Hvad er det, I smiler af? Jeg forstår det simpelthen ikke. Prøv at se her. Jeg har fået det her brev fra kommunen af. Ved I godt, hvad der står i det, Pia? I forhold til Kina, ved jeg, det ligger så dårligt. Og man skulle næsten ikke tro, at kineserne de er bedre end os, men det er de åbenbart. Jeg kan godt forstå, at du bliver lidt ked af det nu. Jeg kan faktisk godt forstå. Og ved du hvad? I aften der er ingen julehygge, og det er tidligt i seng. Jeg bliver faktisk så rastet inde, at jeg næsten kan græde over det her. Og jeg kan godt forstå, at I også begynder at græde. Det havde jeg også gjort. Ej, jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg forstår ikke, hvordan at det kan være, at jeg har sådan 2 dårlige børn. Nej, jeg ved ikke engang se det mere. Skal vi ikke ringe? Jo. Til, hvad hedder det? Dem over ved Amerika? Jo. Skal vi ikke gøre det der, hvor at vi begge kan høre det? Jo, hvordan gør den det? Ikke med den der. Det kan være den prøve. der. Jo, godt. Hallo? Det er den amerikanske nisse. Hej. Det er nisserne fra Danmark. Altså Peter Fabels vej. Men hvordan går det ned i Amerika med jeres barometer? Er det også noget at stå? Jamen, vi har rigtig god
julestemning, og alle de er glade. Det er bare fordi, at herhjemme, så er vores barometer gået lidt i stå, så vi ved ikke helt, hvad der er galt. Og vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Vil I ikke godt hjælpe os? De har et problem i Danmark. Jo, skal vi ikke tage derhen? Jamen, vi kommer hurtigst muligt. Farvel. Ej, hvor fedt. Tak. Tusind tak. Vi glæder os til at se jer. Ja, vi ses. Hej. Hej. Hvordan kommer vi derover? Vi prøver igen. 1, 2, 3, nu bum! Nu er vi i Danmark. Ja. Hej. Hej. Kom ind først. Okay. Vi har brug for jeres hjælp. Okay, vi var henne på Rådhuspladsen, og der var nisserne døde. Ja. Mhm. Og så er fantasien forsvundet, også i skole og i klubben. Ja. Og barometeret er også gået lidt ned. Ja. Og børnene, de har spurgt os, om vi ikke vil hjælpe dem. Og det har vi sagt, at vi gerne vil. Og så vil vi gerne spørge, at I gerne vil være med. Det vil vi gerne. Ja. Okay. Hvad skal vi gøre? Jeg har en idé. Vi kunne gå ud, og så kan vi se, om der var nogle spor. Fordi at de sagde, at deres prøve var gået dårligt. Så kan det være, at vi kan finde noget. God idé. God idé. Er der nogen, der fandt noget? Nej. Nej. Nej, det gjorde jeg. Gør du? Nej. Lad os... Lidt derhen af. Der står test på skole. Der står jo, at Danmark det er bedst. Ja, det er rigtigt. Der står Mia og Trine. Det er deres klasse. Ja. Det er derfor, de har fået så dårlige karakterer. Ja. Det er jo blevet snydt. Ja. Det må vi altid lige snakke med dem om. Ja. Det kan vi være, og så skynder vi os. Kom så. Kom, vi skal skrive til. Vi skal skrive til, når vi har fundet beviser. Ja. Okay. Med os ved Hvad skal vi? Peter Fabers vej. Klokken hvornår? Nu. Ikke? Jo. Ej, tror jeg ikke snart, at menneskerne kommer? Jo, det håber jeg. Jeg glæder mig til at se, hvad de siger. Ja. Tror du ikke, at Sten? Hej. Hej. Kom indenfor. Tak. Hej, Mia og Trine. Hej. Hej. Vi har fundet noget. Ja, vi har været ude hele dagen. Og der har fundet noget i skraldespanden. Ja. Der stod her, test til skole. Og så står der Møllebak. Og så tænker vi på jer, fordi Det er jo jeres skole, Det ikke? er vores skole. Ja. Og så var det, at vi fandt de her test, hvor der står, at det faktisk er Danmark, der er allerbedst. Må jeg se? Så er det jo snydt. Ja. Er jeres lærer ikke rigtig sød? Jo. Hvem har lagt det ned i skraldespanden? Det ved vi ikke. Ved I, hvem der har dem? Ja, hvem der kun kan se dem eller noget. Det er jo borgmesteren. Er det borgmesteren? Det er kun ham, der kan se dem. Har I en plan? Ja. Det er en god idé. Okay. Til jul! Vi ses! Ja, hej. Vi ses snart igen. Er du klar til at se borgmesteren? Nej, jeg gider ikke. Jeg hader ham. Så, børn, nu kommer borgmesteren jo lige om lidt. I ser så fine ud. Stå ret fødderne sammen. Ja, tak.
Goddag, herr borgmester. Goddag. Er det så dig, der er Benedikte, eller hvad? Ja, tak skal du have. Ja. Nå, må jeg så se. Se, det er et par pragteksemplarer. De står helt fuldstændig ret. Ja. Det er noget nyt i klubben. Det er snorlige, det der. Dejligt. Det er dejligt at sige. Nå, skal vi kigge på sagerne? Ja, velkommen Kan du? Velkommen til. Tak skal du have. Denne vej. Så. Ja. Nå. Har vi. Her, hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Det er rolig konversation. Hey, hvorfor laver de ikke noget, de børn? Hvad er det? Lige om lidt, så kommer vi kreativ herinde. Og der kan vi se nye effektive. Kom indenfor og se. Værsgo her. Ja, bare fortsæt, piger. Ja. Nå, må jeg så se. Det ser godt ud. Det er, Gør det. det er produktivitet og effektivitet og orden. Det er sådan, vi skal have. Undskyld. Ja, tak for kigget. Bare fortsæt, piger. Det er godt arbejde. Orden! Tempo! Orden og disciplin! Denne vej, så kan du se vores sportsprogram. Ja, tak skal du have, Benedikte. Ja, det lyder rigtig spændende, ja. Det er denne vej. Så kan du se her. Nej, hør hov. Hvad sker der her? Og Sandra, hun er god tur. Værsgo, Sandra. Det er de ude. Dig med den der! Hvad hedder du? Træd frem! Hvad hedder du? Carla. Det vil jeg ikke se en gang til! Er det forstået? Når du går sådan en strækmars, så gør du det ordentligt. Du griner ikke! Er det forstået? Benedikte, det får du rettet op på! Ja. Det vil jeg ikke se! Farvel! Ro! Det er okay. Men kun i dag, der godtager vi det. Men ellers så skal du også til at komme ind på banen. Kom så. Vores lærer, som står Undskyld, den hat der, hvad er den af? Af med den. Og den der. Den dreng der, hvad griner han af? Er der nogen, der kan fortælle mig det? Den stol derovre, den skal væk. Væk med den. Find over noget at sidde på. Det gør vi. Det er alt for hyggeligt, det der. Men hvad står der? Produktivitet, effektivitet og orden. Det er mantraet. Det er vigtigt. Husk det, børn. Det er det nye. Kreativitet. Det er produktivitet, effektivitet og orden. Skriv det dog! Ja. Det var dejligt. Skriv! Ja, men det godtager jeg så. Ja, så kan vi, Og hvad der? Så går vi ud af her. Ja, og så. Ja. Nu går det igen. Ja, Benedikte, ja, det ser jo egentlig godt ud, men der var altså nogle små ting, du lige skal have rettet op på. Ja, det gør vi. Ja, blandt andet det der med, altså, de hatte der på. Men det er koldt, det er indoktrinering, men jeg er ligeglad. Der er jo ikke til at hugge eller stikke i. Det må du få gjort noget ved. Det gør vi. Nå, de står der stadigvæk. Ja. Det er mig og min søster. Må vi godt lave et interview med dig om den nye kreativitet? Ja, det kunne da være meget spændende. Ja, det vil jeg meget gerne fortælle om. Men det bliver ikke i dag. Men ring til min sekretær, og så kan du få en aftale. Okay. Ja, det er godt. Ja, det var jo. Ja, så. Ja, tak for i dag. Tak for i dag. Ja, farvel. Ha' det godt. Hej. Produktivitet, effektivitet og orden. Husk det. Ja, hej. Ja, kom. Nej, kom til. Du er jo ikke. Ja, kom ind! Goddag. Sig mig en gang, hvad er det for en holdning at komme ind med?
Ræk ryggen! Hold nærmere. Goddag! Goddag! Nå, sæt det ned. Hvad er det så, I gerne vil vide? Jeg vil jo gerne interviewe dig om det her nye kreativitet. Ja. Så vil vi jo gerne spørge dig, hvorfor det er, vi skal have det her i skolen. Ja, det kan du jo se her. Hvis du tager det her stykke papir, som jeg har her. Skoletest Danmark Møllevangskolen. Sara, kender I hende? Ja. Hun er jo direkte dum, kan du nok se. Ja. Hendes test har vi været nødt til at forhøje, bare for at få det til at se lidt normalt ud, ikke? Hun er jo nærmest, ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, men prøv at se her Kina, den er høj. Ja. Vi har fundet det her jo, uden for en rådhuset. Så kan vi jo se, at det stemmer jo ikke helt overens med den her. Så det kan vi jo ikke forstå. Det kender jeg ikke noget til. Det må jo være falsk. Og så kan vi huske, at vores lærer sagde jo, at de kom jo fra rådhuset, og borgmesteren han har sammenlignet dem. Så det forstår vi jo ikke. Det kender jeg ikke noget. Nå, jeg har en aftale nu. Hvad? Nej! Støjner. Velkommen til Ekstra Nyhederne, hvor vi i dag har Trine og Mie inde i studiet. Og I har formodet at fælde borgmesteren i at forfalske nogle dokumenter. Ja, det var jo sådan, at vi havde haft den her test i skolen, og der havde borgmesteren så sagt, at Kina, de lå her oppe i toppen i sådan et diagram her, ja. Og så Danmark, de var længere nede. Mm. Og så ville han jo have den her kinesiske skole i Danmark, så vi kunne blive lige så gode som dem. Ja. Men det viser sig jo så, at Danmark, de faktisk var bedre, fordi at de ligger faktisk her. Ja. Jeg skal lige hurtigt tilføje, at de kan se diagrammet nederst på skærmen. Så det synes vi selvfølgelig ikke, at en borgmester har ret til at gøre sådan noget. Ja. Så vi synes, at han skal have sin plads, og det må meget gerne gå rigtig hurtigt. Ja. Tak til jer. Og vi går videre med nyhederne. Ja, så har jeg jo bedt om at få lov at sige et par ord. Ja, det har jo vist sig, at tingene ikke helt har været, som jeg gerne ville have dem til at fremstå. Altså, jeg synes jo stadigvæk, det ville være bedst med noget effektivitet og produktivitet og orden. Det var også bare fordi, jeg gerne ville have, at det skulle være så godt. Det synes jeg fandme et eller andet sted, at... Ja, det synes jeg fandme et eller andet sted var i orden. Nu kan jeg jo se mit værk smuldre. Og det ærger mig jo godt og grundigt, men der er jo ikke noget at gøre ved det. Så må jeg jo tilbage til børnehavepædagogik og bongotrummer, og ja, så kan I jo få det, som I vil have det. Ja, men det bliver uden mig, kan jeg godt sige jer. Ja, slut herfra. Ha' det godt. Nu skal I høre, borgmesteren er gået af. Det bliver jul igen i år. Skynd jer, stop med det hele. Stop med det taleri. Juhu, det bliver jul. Nej, hvor dejligt. Det er så dejligt. Nej. Altså, vi gamle dage. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sådan, nej, det er ikke sådan, for imellem kommer fasten. Nej, det er ikke sådan, nej, det er ikke sådan, for imellem kommer fasten. Hurra! Heldigvis blev borgmesterens plan ikke til noget. Nisserne og børnene fik den forpurret, så derfor fester børn og voksne og nisser i stor stil. Glædelig jul, ha' det godt og kom godt hjem.